Hej alle sammen. Jeg ønsker jer en glædelig jul og et godt nytår som det første. Bare sige kort, at det har været et spændende år i politik for psykiatrilisten. Og vi har fået sat vores fingeraftryk på rigtig mange dagsordner. Vi læner os ikke tilbage. Kampen fortsætter, og det gør det også i det nye år. Og jeg kan sige, at vi har gang i rigtig mange spændende projekter, der starter allerede i starten af det nye år, men også i de kommende år, som ikke er gået offentligt med endnu, men som snart kommer til at ske. Så glæd jer, der kommer gode ting på dagsordenen i forhold til psykiatrien. Men ellers vil jeg egentlig bare sige en glædelig jul og godt nytår til jer alle sammen. Og hæng i derude. Kampen fortsætter for en bedre psykiatri, både i regionen og i Danmark som helhed. Og vi gør, hvad vi kan, og gør vi alle sammen på hver vores måde. Så god kamp til jer, der arbejder inden for psykiatrien. I gør en forskel. Til jer, der er brugere af psykiatrien, hæng i. Og til jer som pårørende, det samme gælder for jer. Nyd nu også, at der kan være en julefred. Så glædelig jul til jer alle sammen. Hej.